den de andre ikke må lege med. Vi er det dårlige selskab. Har en svag karakter og en vild fantasi. Det er da godt, at de vil føle, før at borden den er fri. Oh yeah! Oh yeah! Lige siden vi var lille, lige siden vi var lille, sagde vores moler til, at vi ville, sagde vores moler, at vi ville. Går i hundene i dag, går i hundene i dag. Men så sagde fader også, men så sagde fader også, lad dem tisse sig den trosse, lad dem tisse sig den trosse. Det er da deres egen sag, det er da deres egen sag. Vi er dem, de andre ikke må lege med. De er det dårlige sag.